Hvorfor kan man ikke spille lige efter aftensmad? Sådan? Jamen det er jo fordi, at det er jo, for eksempel for mig, jeg kan aldrig noget lige efter aftensmad, fordi det er jo den eneste tid, jeg har med Luca på dagen nærmest. Lige inden aftensmad, lige efter aftensmad. Hvornår sover han? Han sover altså vi putter ham 7:30, og så sover han omkring 7:30-8:30. Okay. Og så er jeg jo som regel efter det, fordi jeg har jo heller ikke set Isabella hele dagen, hun arbejder også. Så er jeg sammen med hende fra Luca går i seng, men hun går jo så allerede i seng 9:00. Mm. Det er jo derfor, nogle gange så streamer om aftenen 9:00. I ser i seng 9:00? Ja. Hun er begyndt at gå lidt senere i seng, men hun har nærmest altid gået i seng 9:00, lige siden jeg har lært hende. Okay, fair. Bro, det er der aften begynder, altså det er der, det bliver sjovt. Ja. Jamen det er også, fordi nu er jeg bare begyndt at blive træt, og jeg skal jo op med ham et par gange om ugen, så det der med, jeg elsker at være vågen om natten, fordi der er bare helt stille, og der er ikke nogen, der forventer noget af en, og man er bare sig selv, man kan slappe fuldstændig af, og så at det bliver taget fra mig, fordi at jeg skal fucking sove. Hvad sker der? Men der vil jeg så sige, at mange nætter, der sover jeg også bare mindre, fordi jeg kan jo ikke sove 9:10. Det kan jeg jo ikke. Nej, det er også... Det er imponerende, Isak er det. Ja, men det har hun gjort hele sit liv, så det har hun bare ventet til. Det er dedication. Ja. Nu har hun så begyndt mere og mere at falde i søvn på sofaen, og så skal jeg ligesom ind og væk hende. Og kæft, man, når hun først er faldet i søvn, så... Så er hun bare svær væk, hva'? Nej, hun er ikke svær væk, men hun er da umulig at få rejst op fra sofaen til at gå ind i sengen. det er noget af et arbejde. Sygt nok. Okay, men jeg har lige et spørgsmål. Altså, hvor gammel er Luca? 1 år 3 måneder. 1 år 3 måneder. Er det ikke ret sent, han går i seng? Jeg føler sådan... jeg føler sådan, små børn, de går i seng 5-6 stykker, og så vågner de op 5-6 stykker igen. Og det kan du regne ud af, at det er jo 12 timer, som du antager. Vi putter ham jo 7:00, og så står han op sådan cirka 6:00. Det er 11 timer, han sover. Ja, okay. Og så sover han jo 3 timer til middag, så han skal jo også være vågen, bare en lille smule. Ja. Men det er jo også der... For eksempel, min svoger, altså Isabellas bror, har jo fået en datter også, der er 3 uger yngre end Luca, cirka 3 uger. Og hun har et helt andet søvnskema, end Luca har, så det er jo meget forskelligt, også hvornår de bliver... Jeg tror bare, det er de første par måneder af deres liv, der er det sådan op til dem selv, hvornår at de sådan er trætte. Okay. Fordi hvis de ikke er trætte, så sover de jo bare. Nej, men det er også... Så man må bare... putte dem, når de er trætte, og så vende sig til, at okay, så er det nok her, han skal i seng i fremtiden. Ja. Og det passer rimelig godt for os, fordi der er ingen af os, der er interesseret i, at jeg skulle op 5:00 om morgenen. Vi kan lige leve med 6:00. Jamen, altså, grunden til, at jeg spørger det, fordi min søster har jo børn, og sådan noget. Hun har 3 børn, og de er jo sådan noget, altså, de går virkelig tidligere i seng, og jeg har altid undret mig over, hvorfor? Mm. Fordi jo senere seng de går, jo senere står de jo egentlig også op. Altså, ja. Men der er ingen grund til, at de skal stå op 5:00. Men det skal også passe med aftensmaden, for eksempel. Ja, jamen det er også det. Altså, nu spiser de jo tidlig aftensmad. Det gør vi også. Altså sådan 5-tiden eller sådan Ja, okay, så er det det samme, ja. Mm. Ja. Og så er det sådan, så er vi færdige med at spise måske 5:30. Ja. Så får han lige lov til at lege lidt igen til 6:00. Og så allerede 6:00, der begynder man jo på putteritualerne. Han skal jo både, han skal have børstet tænder, nogle gange skal han i bad, han skal lige have natgrød. Jeg slet ikke i den rækkefølge, by the way. Han børster ikke tænder først. Det er det sidste, han gør. Og han skal have nattøj på. Det kan også være en krig nogle gange, og bare få ham i nattøjet. Så det hele det starter jo bare meget tidligt. Så jeg føler nærmest, det tidligste, vi kan putte ham, det er 7:00. Ja, okay, fair. Jeg tror sgu nogle gange godt, han kunne holde sig vågen i længere tid. Ja, okay, fair. Shit, man. Men vil du gerne have 2 på tidspunkt? Ja. Okay. Og har du nogenlunde tænkt dig, hvornår det skulle være? Nej, fordi det er ikke op til mig. Hvad hedder det? Isabellas fødsel var ikke den bedste i verden. Det var en hård fødsel. Ellers så havde vi allerede, tror jeg, været i gang med 2 nu. Okay. Fordi vi har hele tiden snakket om, at vi gerne ville have vores max 3 børn. Sådan meget kort efter hinanden, så de kunne blive gode venner og vokse op sammen. Men hendes fødsel var så hård, at hun er ikke klar til at skulle forestille sig, at det skulle hun igennem igen endnu. Okay, det kan jeg sgu ikke. Så det er egentlig bare at vente på... det er ikke bare, fordi jeg venter på, okay, der skal komme mere. Hold nu, man. Men, det er op til hende, hvornår hun synes, hun er klar til, at vi skal det igen. Fair. Ja, det forstår jeg godt. Ja, respekt. Der tror jeg også, det er sådan et punkt, hvor man som mand, det skulle du bare ikke have en holdning til. Det var sådan, det fandt med hendes beslutning. Jeg vil også sige, altså som efternøler selv... altså jeg har jo 2 søskende, ikke? Den ene var 10 år ældre end mig, og den anden var 13 år ældre. Ja, det er sådan lidt... Det er langt, ja. Det er meget langt. Og sådan, jeg føler ikke rigtigt, at jeg har haft nogle søskende, selvom jeg sådan fysisk har, men sådan, jeg føler ikke, det er mine søskende på den måde. Giver det mening? Ja, jeg forstår, hvad du mener. Så, jeg kan godt føle, at det der med sådan 2-3 års mellemrum, det er sådan sweet spot for mig. Jeg har jo selv en... jeg har vel ikke en efternøler. Jeg har jo en lillebror. Det ved jeg jo godt, som er
11. Ja. Ja. Det bliver han her den 24. Han har fødselsdag, han har fødselsdag i juleaften. Hvor gammel er du selv? Jeg er 28. Sygt nok. Så han er 17 år yngre end mig. Sygt nok. Og det er selvfølgelig heller ikke i den boldgade mig og Isabella er. Men det er bare, når man tænker på, at jeg har haft en søster, som er 2 år ældre end mig, og vi har været rigtig tætte. Det er ikke fordi, at vi sådan har været bedste venner. Vi har haft de normale søsterskænderier og sådan noget der. Men vi har været tætte på hinanden, og med bylivet og sådan noget der, været i byen sammen og alt sådan noget. Det kan man bare ikke, hvis man får en, en bror, der er søster, der er, jeg vil sige, 5-6 år yngre. Eller det er i hvert fald ikke sikkert. Det kan selvfølgelig godt være, men der er bare så mange ting, man gerne vil opleve sammen. Og i det, mig og Isabella, vi har haft det samme mønster. Hun har også en storbror, der er 2 år ældre, hvor de også har haft det fint sammen. Mm. Så vil vi bare gerne sådan efterligne det. Ja, og det tror jeg egentlig er meget fint. Det kan jeg sgu ikke forstå, ja. Det føler jeg altså, at den sådan ideelle aldersforskel, man kan have netop, fordi så, du har lige en lille forskel, men ja, som du siger, sådan, så kan man rent faktisk nyde den samme opvæk sammen. Ja, lige for, præcis, ja. Sådan, nå, jamen, går, din trosøster går så i byen, du er 7 år gammel. Ja, præcis. Nå, well, kan man ikke bruge det så meget. Det er også bare det der med, hvis man har 2 børn, der går i folkeskolen sammen, og den ene går i 5. og den anden går i 0. så er der jo chance for det der med, at de kan ikke snakke sammen i skolen, fordi det er pinligt for 5. klasser. Ja. Hvorimod, hvis der er men 2-3 års forskel. Ja, ja. Så er det sådan, og det håber jeg selvfølgelig ikke, der er nogen, der tænker, men det har jeg da, den tanke har jeg da haft, at da man selv gik i folkeskolen, det var da pinligt at snakke med dem, der gik i klasser under. Ja. Det gjorde man da ikke. Ja, ja. Hvad er det for noget? Ja, så kom man i gymnasiet, og så var man bare sådan, hvorfor havde vi det egentlig sådan? Ja, det var... præcis. Ja, det er der, man begynder at realize, fuck man er inde i. Ja. Det er nærmest sjovt, fordi... Sorry lige for at afbryde din pointe. Jamen, jeg var done. Men det er nærmest sjovt, når du kommer i gymnasiet, så er det sådan, det er nærmest lidt et flex, det der med sådan, om man er første gearen, der har scoret 3. gearen, eller omvendt. Mm. Yeah. Det er nærmest lidt et flex. Ja, lige præcis. Så er det bare sådan, men hvis du, sådan, ja, netop som du siger, går ned og snakker med 6. klasse, når du går i 8. Fuck, laver du, man. Det er sgu små børn dernede, man. Det er helt skørt. Ja. Sjovt koncept. Det er crazy. Altså. Ja. Nå, men fair nok ikke. Var det bare det spørgsmål, eller havde du... legit bare sådan oprigtig nysgerrighed. Jamen, hvad med dig, Krause? Omkring det. Jamen, jeg vil personligt... Jeg ligger selv, at minimum 2 børn, max 3. Jamen, der er vi også. Ja. Fordi vi vil bare gerne have en af hver. Nu har vi jo fået Luca, så prøver vi igen, og håber på, at det bliver en pige. Hvis det så bliver en dreng... Så prøver vi en gang til. Hvad hvis det bliver en dreng der? Jamen så har jeg jo bare trukket jackpot. Nu siger jeg jo selvfølgelig vi. Men jeg vil jo bare gerne have flere drenge. Genialt. Ej, nej, igen. Ja, fair. Men nej, max 3, der er vi. Det er puha. Det ja, går det, ikke det mere bliver, selv 3, altså når man nu har en og sådan, synes det er sådan okay hårdt en gang imellem, så er sådan puha. Ha' en på hver arm. Ha' 2 på den ene arm. Ja, forstår det sgu godt. Altså jeg vil også sige, min søster har jo tvillinger. Ja. Og det var jo så, efter de fik deres første barn. Ja. Den er altså heller ikke god. Den er altså svær. Fordi de der tvillinger, der skal jo meget opmærksomhed på dem, ikke? Og så er der bare lige et barn ekstra, som også, altså... Ja. Som er vant til at få mere opmærksomhed, end hvad han egentlig sådan, altså, har fået. Det værste er, prøv lige at tænke, hvis mig og Isabella, vi får en dreng næste gang, og vi så går efter at få den tredje, og så får vi bare trillinger. Ja. Okay, trillinger, slap af, mand. Jeg lukker sjovt, det er virkelig... Det må man virkelig ikke snakke om. Nej. Selv bare tvillinger vil jo være... Ja, fordi så får man planlagt hele sit voksenliv efter, vi skal have max 3, og så bum, så står der bare 4. Ja. Hvordan... Shit. Hvordan er det sådan... I forhold til sådan... Hjælper dine forældre egentlig meget? Sådan med... Isabellas forældre hjælper mest, fordi de bor tættere på. Okay. Men ellers så... Vi har faktisk ikke haft ham passet sådan ude så mange gange. Okay. Altså Isabella har nærmest været sammen med ham, har jeg lyst til at sige, 24 timer i døgnet, han blev født. Okay, i hvert fald indtil han skulle i dagpleje. Ja. Men de er villige til at hjælpe. Nu er det sådan med Isabellas forældre, de har jo fået 3 børnebørn inden for 1,5 år. Mm. Hvor at min mor og min far, det er jo deres første. Så de vil rigtig gerne hjælpe, de bor bare lidt længere væk. Ja. Men ja... Nej, altså de er der, de står klar til at hjælpe, når vi har brug for det, som jeg for eksempel havde her i weekenden, fordi Isabella, hun skulle i byen for første gang, siden hun fødte, hvilket er sygt nok, og det har hun planlagt i lang tid, så jeg vidste godt, jeg skulle have Luca alene den aften, den nat, men jo tættere vi kom på, jo mere var sådan, jeg vil jo gerne med, nu er vi blevet nummer 1, vi fik 30 ud af 33 point, vi vil gerne fejre det sammen, og vi skal ud og bowle og alt muligt. Fik 30 ud af 33 point? Ja. Bro, de har smadret alt. Og så ringte jeg sgu til min mor og spurgte, hvad er du up for it?
Ja, det ville hun sindssygt gerne. Også selvom der var langt og sådan noget der. Ja, ja. Men det var klart, at vi endte med, at vi var lige ude at bowl, men så holdt vi festen i Ryslinge, så jeg var tilgængelig okay, ved telefonen. Okay, okay. Ja, fint. Men der var absolut ingenting. Så. Nej, det var godt. Fedt, mand. Ja. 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 Ja, det der med forældre at lige at kunne trække på, jeg tror virkelig, det må du jo vide, begge. Det, ja. Altså, jeg tror virkelig, det er en kæmpe hjælp. Også fordi de har jo været igennem det før, så de har også bare så meget... Ja. Viden at kunne komme Faring, med. Fordi det at få et barn, er jo vitterligt bare sådan, learn by doing. Mm, ja, 100%. Altså, du kan ikke læse en bog omkring det, du kan ikke forberede dig på det, du er bare i det, og hvis du laver en fejl, nå, op på hesten igen, lad være med at gøre det fremad. Ja, altså, men nu kender jeg selvfølgelig ikke så mange andre mødre, sådan, jeg kender en del, men jeg ved ikke om alle har det ligesom Isabella, men Isabella er jo typen, der rigtig gerne bare vil bruge så meget tid med ham som muligt, inden, altså fordi nu han jo begyndt i dagpleje, og så skal han gå i børnehave, og så skal han gå i skole. Så hun bare gerne bruge al sin tid sammen med ham. Mm. Så det er jo ikke fordi, at hun lige siger, skal vi ikke lige få Luca passet i 3-4 timer, så kan vi lige tage i biografen, eller sådan noget. Okay, der er hun bare sådan, nej, mig og Luca tager i biografen. Okay, fair nok. Så bliver du spiller jeg bare Among Us. Og det ved jeg ikke, om det er alle, der har sådan, fordi jeg har det sådan, selvom jeg elsker ham lige så højt som Isabella, så er sådan, nogle gange, der kan man godt lige bruge 3 timer, hvor man ikke lige skulle være fuld opmærksom på ham. Ja, eller hvor man lige kan sove lidt ud. Ja. Kan jeg sgu godt forstå. Ja. Det er sgu fair nok, hun har det sådan. Han er jo også dejlig og ingen problemer og sådan noget. Det er da bare herligt. Ja, at det er sådan. Men det har nok gjort, at vi ikke har brugt vores bedsteforældres, ikke vores, hans bedsteforældres hjælp så meget, som vi måske godt kunne, hvis vi havde spurgt lidt mere. Det må ikke, det bliver brugt mere, når I får forhåbentlig et andet barn, ikke? Jo, forhåbentlig. Vi skal slet ikke tænke over det der. Det kan ikke på fuldtid. Ej, er der er ikke tid til at måne. Det er derfor, vi skal gøre det nu. Ja, det er derfor, du får endnu skynder. Vi spiller de næste 9 måneder. Nå, Prince. Samme spørgsmål til dig. Nå ja, jamen 2-3. Okay. Altså nu har jeg oplevet lidt, hvordan min søster og sådan noget pæren. Det skal ikke være mand 3. Okay. No chance. men altså, hvis det sker... Vi har 2 børn, og det sker så, at vi får tvillinger altså, tredje gang. Game's the game. Altså. Game's the game, ja. Så må vi give den anden væk, eller sådan noget. Smart. Ja. Hvordan vælger I så? Træk lød. Træk lød. Hvem har den længste fod, eller? Den anden ender bare med at blive... Hvad for noget? Det hørte jeg ikke. Var det out of pocket? Hvad er det out of pocket, det der? Holy... Hey, jeg sagde bare, at jeg troede, du sagde noget. Ja. Oh, længst noget andet. Yeah, og for fuck's sake. Goddammit. Goddammit, Vicky. Nej, det gider jeg ikke at sige. Stop. Okay, vi stopper. Ikke sige mere. Vi stopper nu. Okay, det er fint. Fuck's sake. Ja. Fair nok. I trækker bare lod, ja. Det er fint. Og jeg tænker bare sådan, så den du giver væk, ender bare blive sådan den næste R9 eller sådan noget. så du stopper. Det kan du ikke. Den næste Edin Diego. Edin Mørns, mand. Men hvad mener I, Mørns? Skal dit barn bare hedde Mørns efter ham? Det kunne fandme være content. Der stemmer jeg sgu for. Det skal også bare fordi, det er ikke fordi du tænker, at det skal være sådan en mellemnavn Mørns. Det skal bare hedde Mørns efter navn. Ja, selv. Edin Mørns. Edin Mørns, mand. Let's go. Fuck, hvad er det godt. Hvad hedder din kæreste egentlig til efternavn? Hansen. Når I skal giftes, tager du så hendes navn? Nej. Jørnes Hansen. Jørnes. Nej, men hun skal have mit efternavn. Nå. No. Maja Sehic. Jamen, det er fair det nok. Det fungerer det mest, fordi Maja er sådan... Og også fordi det med Y. Jeg synes bare, det ville være sjovt, hvis du fik sådan en kampdans navn. Det ville være fedt og grineren. Jørnes Hansen. Hvorfor griner du? Det er jo crazy. Det er crazy at grine. Det mener jeg. Jørnes Hansen. Okay, vi skal videre. Lad os lukke den. Jeg har lige et aller sidste spørgsmål, og det behøver vi ikke bruge alt for lang tid på, for vi har også lige nogle indslag, vi skal igennem. Ja, jeg skal også snart tisse. Fuck sig. Okay, det vil sige, det her, det er jo, vi efterhånden været nået den tid på året. Christmas coming around the corner. Og jeg vil jo sige, jeg har nævnt podcasten faktisk de sidste par år, så jeg har heldigvis været consistent i den holdning, og den er faktisk bare blevet stærkere, den holdning siden. Men det er det her med, som man bliver ældre, du går jo egentlig fra, at jul er en af de fedeste tider på året, fordi du får ting.
Du kan ønske dig lige det, du vil have. Du kan bare kigge helt BR-bladet igennem, bro. Og du, altså, du kan vælge lige det, du har lyst til. Og du får det bare, og du skal ikke gøre noget for det. Du skal bare være til stede. Du skal ikke engang være rigtig til stede. Du skal bare sådan lige møde op og spise, og så sætter du ind og laver ikke en skid. Og, altså, og så får du bare en masse ting. Det er fucking lækkert. Men man når ligesom et punkt, i hvert fald for mig, hvor jeg tror, vi alle sammen kender det. Man ved ikke rigtig, hvad man skal ønske sig. Man er sådan lidt... Man har ikke rigtig brug for noget, hvis man har brug for noget, du kan også bare købe det selv at the end of the day. Så jeg nåede det punkt, hvor jeg synes, det fedeste ved julen, det er, og jeg elsker det hver eneste år, det er legit at gå ud og købe gaver. Altså, der er virkelig gået sport i den for mit vedkommende. Jeg er jo ikke bare sådan, at give mig en ønskelse. Nej, jeg er sådan lidt, altså jeg studerer, jeg nærstuderer dig, analyserer dig. Jeg lytter til, hvad siger du i løbet af året? Har du sagt noget tilbage i februar, du gerne vil have? Oh yeah, I got you, jeg skriver det ned. Find ud af, hvordan kan jeg gøre det her unikt? Virkelig giver en fed, unik gave, som de ikke regner med, men som jeg ved, de vil have. Du er ligesom både min mor og min kæreste. Din kat? Din kæreste. Kæreste. No. Jeg svører jo. Umuligt, jeg sagde kat. Du sagde kat. Umuligt, umuligt. Du sagde 100% kat. Okay, så du siger lidt feminin på det punkt, måske. Nej, jeg siger bare, at Isabella her, jeg havde fødselsdag for, hvad, 3 måneder siden. Og så giver hun mig en næsetrimmer. Og så siger jeg sådan, jeg åbner den der, ikke? Jeg åbner den der, og så siger jeg, nå. Nej, tak for det. Hvorfor har jeg fået den? Kan du ikke huske for et par måneder siden, da du sagde, at du havde et hår, der stak ud af næsen? Så er jeg bare sådan, jo, men jeg har ikke ønsket mig en næsetrimmer. Så har man lige et hår, der stikker ud igennem 28 år, og så skal man bare have en næsetrimmer. Og min mor er lidt lige sådan, fordi hun gør også godt finde på at give mig et eller andet, hvor hun siger sådan, jamen det har du ønsket dig for 6-7 år siden, eller sådan noget. og jeg kan fornemme, at Krause han siger det der, at det er der bare nogen, der ikke bliver glad for. Okay, okay. 6-7 år. I hear you. Jeg ville have sagt 6-7 måneder, men det blev bare til år. Okay, det er kæmpe forskel. Det er kæmpe forskel for dig. Nå, for fanden, det kan jo gå. Noget, du ønskede dig for 7 måneder siden. Der er da meget lille chance for, at du stadig ønsker dig det. Må jeg lige sige en ting? Jeg forstår 100% godt, hvad jeg mener. Men det er jo ikke sådan, at de nævner en lille ting i flæng, eller ligesom du siger, nævner. Det er jo ikke engang, fordi du har nævnt, du vil have næse, men du konstaterer bare, der er en næse. Ellers var det hende, der konstaterede det måske. Næse. Jeg er jo det der med, at vi er måske ude at shoppe eller sådan noget, og så kigger hun på et eller andet og siger, ej, fuck, hvor jeg bare virkelig kunne, altså, tænke mig et eller andet køkkengrej, eller whatever. Altså, I don't fucking know. Og så er jeg jo sådan lidt, okay, noted. Og så glemmer hun, at hun ønsker sig det. Jeg vil så sige, min erfaring med det er, at når jeg giver gaven, så bliver de faktisk glade, i stedet for dig, de er ungrateful shit, begge. Men det er så bare, hvad det er. Sorry, jeg ikke lige har taget nemlig over den næste trimmer. Jeg har ikke engang åbnet den. Håret stikker ikke ud af næsen mere. Det er sat mig sådan en passiv-aggressiv gave at give. Ja. Det gør jeg jo ikke. Okay, men okay, fair. Det er en fair point. Det er en totalt fair point. Jeg tager imod den. Ja, måske også bare, jeg ved ikke, om jeg overrater mig selv. Jeg synes bare, jeg er fucking god til at give gaver. Nå, det skulle da godt. Jeg vil bare høre... Ej, jeg vil bare lige sige sådan, inden du sådan snakker videre. Okay, kom. Jeg ønsker mig at have en bil her den anden dag. Gør du det? Ja. Damn, du har en bil. Jamen en ny en. Nå, okay, fint. Jeg så altså også den her computer her den anden dag, som jeg sådan vildt godt kunne tænke mig. Den der, som kan være under vand, ikke? Jo, ja. og som kan trække som både også. Fortnite og Among Us. Ja, samtidig. og stream på det. Og stream det. Okay. Og stream på et 7-platform. Oh, jeg har noteret det. Jeg har skrevet computer til Isa, og jeg har skrevet bil til Maja, så nu ved de det. Så yes. Det går videre. I'll take it. Ja, same. Jeg får den da bare ind. Tror jeg. Lækkert. Hun har en MacBook. Sådan noget har jeg aldrig haft. Der ligger en dernede. Jackie ligger nede nu. Bare snøb den. Nå, bruger han ikke den her? Han bruger den heroppe til at sidde og arbejde på sådan en gang imellem. Men det er jo kun så kan jeg sgu da ikke bare snøb den. Hvad fanden skal jeg også bruge den til? Den kan jeg da ikke streame på. Nej, men du sagde, at du ville have en MacBook. Nej. Jeg sagde, Isabelle har en MacBook. Nå, jeg tror du sagde, du ville have en MacBook. Nej. Krause, du skal lytte efter. Kraus, kom nu, note it. Note it. Undskyld. Som I kan se, det kan fejle nogle gange.